Velkommen tilbage til KJ Disk. Vi skal i dag se runde 2 af Kokkedal Open 2021. Ja, nemlig. Det er efter første runde, der er ligesom nogen, der har haft nogle skide gode scores, og det er dem, vi skal følge på vores... Det er simpelthen lead-kartet. Det er cremen, der kommer med her. Ja. Philip på hot round mener, det var minus 10. Philip Hale. Ja. Og men så kommer der så... ellers derudad, så er splitterne med, og Mads Schmidt også. Så det er alle mulige forskellige gode. Splitterne, fordi de er jo lidt en ting i dansk discgolf, miljø og historie. Ja. Er det splitterne, eller the splits? Eller? The splits. Det ved jeg faktisk ikke. Er de brødre? Nej, det er de ikke. De er ikke brødre. De er gift i familien. ind i familien-agtigt, ikke? Okay. Altså, jeg tror, Christian blev vel gift med Martins lillesøster, eller et eller andet af den stil. Ja, okay. Hvis man kan det. Kan man det? Det kan man jo godt. Ja. Ej. Så det ligger ikke i generne nødvendigvis, men navnet. Jeg vil overveje at skifte mit efternavn efter udsendelsen, men før jeg bliver alt for sikker, så skal jeg jo lige se, hvordan de klarer det her i runde 2. Præcis. Det bliver spændende. Ja, det gør det. Disk, mand. Discgolf. Lad os se det. Philip Hale. Smuk mand. Kaster hårdt og langt. Christian Splid. Mads Schmidt. Og Martin Splid. Så vi har begge splitter på kortet. Simpelthen. Hold lidt. Yeah. 79 meter. Typisk bliver kastet med en putter eller en midt. Kan også kaste en forhånd, men der er lidt højdeforskel. Det går ned ad bakke fra her, og så ellers ned mod kurven. Så halvfarlig pind og runne, hvis det er, man ikke kommer tæt nok på. Yes. Jeg vil foreslå måske seerne derhjemme, at hvis man skal lave sådan en drukleg, så er det, hvis nogen har et death pot med risk of rollaway, så tager man en tår. Ikke? Fordi det er Kokkedal. Hvis der står en kur, er der også en bakke, der går nedad. Det er rigtigt. Man bliver straffet. Philip Hale får kastet den lidt for meget ned i jorden. Der er helt klart noget vind ude på banen her, og tror måske det påvirkede ham lidt. Han har jo en føring med 3 kast her, eller... Ja, Philip Hale. Det er faktisk kun 2 til Mads her. Det er sjovt, at Mads ikke startede så. Altså efter. Nå. Men den bliver altså tørnet godt over, den der Mads. Han har kastet altså også virkelig forholdsvis understabile disk. Men kaster også overstabile selvfølgelig, men den kommer han sgu ikke ind over, den der Martin. Var han ikke også der i runde 1? Jeg tror i hvert fald, eller også så sker der noget i fremtiden. Fuck man, Christian gør det samme her. De tøner slet ikke over, eller får ikke givet den nok. Jeg tror måske også, de regner med, at den flipper, og så gør den det ikke, på grund af, at der ikke er den samme vind, som de måske tror, det er. Men derinde ligger man faktisk mere eller mindre elendigt. Hatten af. Okay, ud og skip. Ja, okay. Ud for cirklen har en 10-11 meters for par. Det er ikke sådan skide godt. Det der, det er satme heller ikke skide godt indspil desværre, Philip. Men der er total hardpacked lige der, hvor han skipper nærmest. Altså hele greenen der er nærmest hardpacked, fordi at der har været så godt vejr og tørt. Og før det var der mudret, ikke? Så det er hurtige greens, der bliver spillet her på hul 1. Og se her. Ej, man kan også nærmest se, at han hopper, og så kommer den bagefter nærmest. Ja, der kan ikke være snak om nerver her, Martin Splid, fordi det er jo 3. runde, hvis vi tager Valby med, at vi har ham på kamera nu. Yeah. Så han er jo en ganske rutineret kameralus nu. Men de er virkelig, de er alle sammen presset her, altså. Ja. Ja, men altså, bum. En bogey til Martin og
3'er til Christian og Mads, og en 4 til Philip. Det er lidt hårdt, men ja, så vores første gang, vi dækker faktisk et lead card, ikke? Fordi det første var jo feature card. Lead cardet her giver os ingen birdies på hul 1. Nej. Vi spiller simpelthen sammenlagt 2 over par. Ja. Der må de godt lige vise, at de har fortjent at være her, ikke? Jo. Helt klart. 73 meter. Totalt straight. Og den har Mads, er jeg ret sikker på. Er lige circle edge. Dejligt kick. Halvfarligt pot and run der. Med lidt OB. Og den der, den klarer det ikke. Men, kom ud på fairwayen. Ja. Og kan få sin par. Men det er lidt et birdie-hul. Han prøver at skippe den derop. Det går sgu meget godt. Kaster lavt og nok en forholdsvis straight til overstabil disk, som får noget skip. Det virker rigtig fint. Martin, han kommer ikke over den igen. Og igen. Der var han sat med heldig at kigge ud der. Vi har simpelthen 3 kast, der rammer træer ud på fairwayen. Ja. Og så et, der bare tager jord hele vejen. Det er et layup. Ja. Ind til en 4 meters. Så må I tage en tår derhjemme igen. Der var en, der ikke løb pottet, fordi der var risk of roll away. Her Martin, han runner den og rammer så toppen. Ruller lidt. En han godt kan sætte. Mads lægger op. Det er for farligt. Lige bag kurven der er der en... Han lavede en chicken, så han var godt klar over det. Han var godt klar over det. Lige bag kurven, der er der en busk og oven bakke selvfølgelig, og lige bag det, der er der en OB-linje, der kommer ind lige ved det hegn, den hegnstolpe der. Så der har man sådan en tendens til at rulle ned eller ramme ned, hvis der man prøver at runde den og misser den, så kommer man derned. God birdie fra Philip, og ellers 3'er hele vejen rundt. Så går det op ad bakke. 66 meter. Det er et fuld drive her med en semi-understabil disk. Og så kan man godt inde her. Hold kæft, mand. Der var dronen lige lidt ude og... Jamen, det er også en god... Ude at titte. Det er en god gren at tage for disken også. Så jeg tror simpelthen... Den er lidt i højre, den der. Der ligger man ikke super, men det er muligt at komme derop. Og jeg skal tilføje, at der er 16 meter opad fra T-pad til, til kurven. Ja. Altså i elevation. Så 16 højdemeter. Ja. Ja. Lidt høj. Bliver nappet. Den havde ellers... den så meget lovende ud. Og Martin her i venstre, der ligger man heller ikke skide godt. Han genovervejer sit liv. Ja, han er lidt træt af det. Nå. Ja. Philip, runner den. Ja, lille forsigtig run. Det, man ligger ned på anden hylden, er det nærmest der. Mads skal op over. Det er fandme ikke noget let kast. Rammer et træ midt ind i og ruller tilbage ud lige foran ham. Til et værre leje. Ja. That sucks. Ja. Jeg ved sgu ikke, om den der er god nok. Det ser ud som om, han flytter sin venstre fod, men inden han slipper den. Hvad kalder man, hvordan kalder man den derude, når der ikke er dommer på? Jamen, det gør man jo så i gruppen. Men der var ikke noget, der så noget som helst der. Men altså, det er heller ikke sikkert. Det var bare lige, her, mand. Flot pot. Så er han i gang. Det der, det var startskuddet til noget godt. Ja, en lille stepper. Og lige fanget godt, og faktisk på vej ud der, mand. Den valgte lige valgte rigtigt i med den. Fedt pot, Christian. Mads får sin bogey. Så det vil sige, at han kom fra det leje, han var, og kom lidt tættere på og kunne smide den i. Martin får sin par. Og så går vi ellers mod hul 4. Så går det ned ad bakke. Og ja, det er et midrange hole her, hvor man
vil sige, det er ikke lige helt brunens flight. Det er nok lidt mere i midten-agtigt. Eller noget lidt anhejset, eller i hvert fald straight, og så kommer man ud og flyver og får noget luft under den, og så begynder den at fade ind til kurven i venstre. Din caddy fortalte mig, at man skal kaste mere nedad end lige ud. Ja, det skal man. Det er nemlig rigtigt. Og den der, han rammer den faktisk ret godt. Det ser sgu fint ud, det der. Ja, den bliver lidt lang. Men det er jo godt kast. Man kan også se, hvordan den bliver startet i midten af fairway der. Og Philip ser ud til at være lidt i venstre der. Han får et dejligt kig ud på fairway. Martin. Ja, den ser faktisk meget god ud. Hvis den lige slår et par breaks i der. Ja, det er også fint. Spotteren beder den også om at sætte. Ja, Sepp han siger lige til den, man slap af, du kan godt komme ned på jorden. Og det gjorde den fuldstændig. Mads kaster noget forholdsvis flippy og kommer ud, og så bliver den altså ved med at dreje til højre. Den kommer faktisk tilbage der. Nu begyndte den at fade tilbage. Men der ligger man ikke så skide godt ned. Nej, man kan jo risikere at gå helt langt og OB i søen nede på den anden, eller i åen, ja, på den anden side af vejen. Ja. Men han blev stoppet før det. Ja. Det er layups. Også fornuftigt. Det er ikke birdie land, det der. Det er et death putt, fordi det går ned ad bakken bag kurven. Ja, mand. Han prøver at step. Man skrider faktisk lidt der for sit step. Martin, den rammer han. Sinus i kurven. Lækkert. Godt putt. Så får han sin birdie. Mads klarer den ikke. For en bogey. Og par til Christian. Philip, par. Ja, det Jeg ved ikke, hvor mange af vores seere, der går op i det, men jeg synes personligt, at Mads han har det fresheste outfit på. Ja, det er kasteplast. Der har sponsoreret ham der og fået en fed trøje på. Nå, så er det par 4 hul her. Hul 5, 148 meter. Og her kommer vi til at se alle i gruppen prøve at anhejse nærmest ind over den gruppe træer, vi kom flyvende forbi lige før. Og så prøver at lande heroppe i det område her. Det er... Ja, han hejser, flipper den så, og så turner den op og drejer mod højre. Ja, den kommer i venstre. Den er kort, men der er muligheder derinde fra. Man kan godt komme til pinden derinde fra, så han kan stadig få sin birdie. Hvilket han helt sikkert også forventer på det hul her. Alle dem her, de forventer birdie her. Christian prøver lidt det samme, men den flipper heller ikke. Ender i venstre. Og det er altså endnu mere venstre det her. Og der ligger man ikke specielt godt. Martins var helt klart bedre end Christians her. Philip. Jeg kan ikke se den. Den... Prøv at gætte, hvor der kommer den. Landet. Ja, okay. Den er pin high. Bare inde i skoven nærmest, tror jeg. Og Mads kom så flip. Den skulle have flippet lige så meget, som hans disk på forrige hul gjorde. Ja, det gjorde den ikke. Der er noget vind derude, der driller dem. Så der er 4 mænd i busken. Ja. Men jeg vil sige, der er sgu stadig muligheder for birdie her. Selvom man er i skoven og sådan noget, så er der muligheder her. Det der, det er til gengæld et svært kast. Den skal lande flat. Det gør den, mand. Flot. Ja, det gør det ikke. Det var sgu ret rutineret, kontrolleret. Og det der, det ser... det var det med lækkert. Han kaster en Berg kasterplads, og de ligger sig. Ja, og den tog lige en ruller på en gren, og så ellers hoppede den videre. Ja. Der er et langt putt for birdie. Martin er nede i en lay down position her, hvor han er han tager first available. Layback. Han tager first available. Ja. Så må han nappe sin par derfra. Og igen for Philip, han skal selvfølgelig have sin birdie. Misser den desværre. Christian omkring 10 meter. Ja, det er godt. Super. Godt pot. Bum. Par til Martin. Birdie
til Så kommer Mads. Mads også på brættet med en grøn skår der. Ja. Det er godt. Godt. Så. Ja, 154 meter langs åen her. Åen, den kommer simpelthen, starter lige præcis hernede langs venstre og kører hele vejen op. Og placeringsmæssigt vil man gerne placere sig omkring herfra og så op til Gul Tige og gerne lidt op ad bakken, men nede på stien er helt klart det fedeste. Og der går det så 11 meter op ad bakke her. Ja, det er et man skal bruge 2 gode kast her for at få en birdie. Det er en reel par 4, selvom den kun er 154 meter, men der bliver altså spillet hårdt op ad bakken. Så. Og jeg har hørt mange kloge mennesker udtale sig om, hvordan man skal gøre, når man står midt på en bakke og skal kaste videre op. Ja, Men det er rigtigt. jeg har sgu ikke lige fået det til at virke nu. Jeg synes, det er pisse svært. Ja, men det er det også. Jeg tager faktisk standstill de fleste par gange, hvis jeg kan. Men Christian får faktisk lavet et godt kast. Og Mads var lidt i tvivl om, han gik i åen eller ej. Ja. Men, ellers, man kan både være heldig og uheldig, når man kommer ind i den der skrant i højre, hvis man safer den lidt for meget i højre, som man nogle gange kommer til. Det ser rigtig pænt ud. Jeg kan huske, at jeg ramte en eller anden pind ind i højre, og så troede jeg ellers, jeg røg i åen. Men jeg lå lige på sådan en skrant, en hellig skrant, tror jeg det var. Så ja, det var lige på vej til at falde ned. Nå, Mads, god forhånd. For et lille kiggekys der. Ja, den sætter sig. Det er fint nok. Kan han komme op og få sin par. Philip skruer også ned for sin hastighed og op for kontrollen her. Så det er en svær busk at ligge inde i. Der. Ja, det er alle de buske der i Kokkedal. Det er Slåen, og det er Mirabel, og jamen, der er tjørnen på det meste deroppe. Rosenruff, ja. Som du tidligere har kaldt det. Ja, det synes jeg, det tror jeg, at vi skal prøve at gøre til en ting. Ja. Rosenruff. Ja. Trademark. Det er godt, det der. Den sætter sig fint. Super god hejser der. Der er der også lidt publikum, der følger med her. Lige kartet. Det er skide godt. Så Mads, nu skal du op og have dine par her. Ja, jo. Der er muligheder. Christian tjekker lige vinden, inden han potter her. Bum. Ja, fedt. Rutineret. Ja, det var god. Rigtig god. Godt pot. Der er også 3. Ej, mand. Ja, der får han altså ikke lige tjekket vinden eller et eller andet. Ja, Philip E. kom jo ellers ind i den her runde med en god føring. Men ja. Han er nu med den bogey, han er i +1 på runden. Ja, det er jo det. Jamen, det er jo det. Christian har allerede overhældet ham. Ja, så der er simpelthen ny leder på Kokkedal Open her. Christian fører simpelthen med en enkelt. Så er det amfiscenen. Det går simpelthen bare ned ad bakke her. Og 12 meter. Ja, 12 meter ned. Bum. Og i år har de valgt at lave sådan en drop zone på det her hul her, hvis man går i åen, som ligger lige bag ved kurven. Hvilket jeg ikke er sådan specielt pjattet med, men selvom jeg ikke ramt vand på noget tidspunkt, så ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes drop zone er for langt væk fra, og altså det var jeg ikke den store fan af, men skide nu med det. Ja, det er fint, Martin. Den ligger rigtig godt. Det er faktisk den bakke, der man gerne vil ramme ind i, når man kommer derop fra. For så dør man. Og det er egentlig det, man gerne vil. Bare lægge sig fuldstændig dødt der. Man vil bare gerne dø. Ja, simpelthen. Kom så, Philip. Det ser også fornuftigt nok ud, hvis han har givet den nok. Nej. Svært at se på dig. Ja, ikke helt. Jeg tror sgu ikke, det er et langt pot. Så, ja. Man ellers godt, man. Der er den der pæl, der er rammer han lige pælen? der. Ej, han kom udenom faktisk, men den har helt sikkert været kitpus mod
mod hans leje der, fordi han måtte anhejse den. Og ja, så Mads han får også sin birdie. Philip må få sin træer. Og det er sådan et hul, man mere eller mindre skal have sin træer, eller hvad hedder det, sin birdie toer på. Der er i hvert fald rige muligheder. Ja, det er der. Så er det hul 8 her. Så kaster vi for gul. Ja, det er rigtigt. På grund af, at det simpelthen sænker spillet så voldsomt, at hvis man spiller for hvid her. Fordi det er sådan interfere med resten af hullerne, der er lige i området. Men det er også et svært hul, det her. Det er muligvis en midrange anhejser, som kommer tilbage. Jeg fandt faktisk ud af, at det var min pick, der røg lettest over, så den fandt jeg ud af, at jeg skulle kaste. Så det gjorde jeg så i sidste runde, og fik sådan en birdie der. Det er vel næsten den langsomste disk, du kan kaste. Ja. Rocken den røg for langt her, og det kan man se, det gør Martin også. Det gør Martin også her. Ja, det kunne godt være hans sinus, han skulle prøve der næste gang. Men så kontrollerer du den lige dernede af. Det er sjovt det der, lang. Fordi at, det er jo ikke... Det er flot, Mads. Den bliver sgu ikke lang, mand. Den er perfekt. Det gør et eller andet mentalt, at det går så dybt ned, ikke? Altså, fordi du skal alligevel op igen, så højdeforskellen er ikke der så stor, men nej. Det er noget, man skal komme ud og hente til kurven der. Det er fint. Noget dejligt overstabilt. God action. Super kast. Ja, det er også godt, Christian. Det er fedt, når man kommer af fairway, og så let lige chipper den op til kurven. Stress-free, par. Og Martin her, der potter for birdie. Ja, det er jo godt med mand. Han må lige være at ramme en sommerfugl på vejen. God tur. Ja, det er godt. Så får han sin par alligevel. Christian får sin par. Martin par. Ja. Så Mads Schmidt tager et slag på gruppen. Ja, det gjorde han. Hul 9. 69 meter. Går ned ad bakke. Helt klart en forhåndslinje, der er lidt lettere at kontrollere selve landingen på. Man kan også godt lande med for meget vinkel her, det kommer vi sikkert også til at se, hvor den så kommer til at rulle væk. Er vi ude i at selv KJ kaster en forhånd på den her? Ja, simpelthen. Så ved man, at der ikke er andre muligheder. Ja. Den er ikke så lang. Den der, den kunne godt finde på at rulle. Den døde rigtig fint. Men der er stadigvæk godt med spænd på den, når den kommer ned. Den får også noget højde, den der. Ja, se der ruller den. Det er det der, man ikke er sådan specielt pærtet med. Ja, man, det var tight på træet. Ja, man skal have tight på træet. Den der, den kunne godt have rullet ned i åen. Fint, Mads. Kommer op til et pot. Og runner den simpelthen dernede fra. Der var alligevel en linje. Det var sgu meget godt. Svend, han rammer han har også noget at indhente, ikke? Jo, men det føler han helt sikkert også. Altså, han er presset. Jeg tror, han føler, han smider en masse kast. Og det er jo klart, når Mads han bare fyrer det ud af. Og ja, faktisk... Ja, Christian, der er minus 5. Nærmest henter ham her, ja. Minus 5, ja. Ja, og Martin tager nu overtager andenpladsen. Ja, nemlig. Jamen, der er sgu da 9 huller her. What goes up must come down. Ja. Så det var front 9 af runde 2. Det var det. Der blev slynget disk, så det så godt ud. Gjorde det sgu. Kan du bedst lide front 9 eller back 9 på den her bane? Begge dele. Jeg synes faktisk, de er fede. Det er sådan en rimelig overall bane. Jeg synes faktisk, det er fedt. Alle hullerne er ret fede, altså. Og vejret er med os igen, ikke? Altså, det er fantastisk. Det er det smukkeste discgolf, vi har produceret på kamera. Det kan vi delvis takke
den kære farve grøn for, som vi alle sammen har savnet så længe. Ja. Men det er jo stadig meget spændende, det er jo stadig meget tæt, og jeg synes bare, I skal vente spændt. Ikke alt for længe, fordi lige om lidt så udkommer Back 9, Ja. og det bliver exciting as hell. Like and subscribe. Vi ses. Jeg kan ikke få mig selv til at sige det der. Jo, Det lyder go bare- in. Ja, okay. Go in. Go in.